Velkommen til Dancom TV og TV Vestjylland. På hovedstaden, kanal hovedstaden, der hedder vi Dancom TV. På lokalkanalen, der hedder vi TV Vestjylland. Vi sender på rigtig mange forskellige tidspunkter. Vores sendesider, de står henholdsvis til højre og til venstre. Hvis I har lyst til at lave TV hos os, så skal I være rigtig hjertelig velkommen. Vi vil forfærdelig gerne have så meget lokalt som overhovedet muligt. Vi vil også gerne høre, hvis der er, I laver nogle aktiviteter. I kan enten sms til mig på 40 50 30 50, eller gå ind og sende en mail, og det kan I gøre på dancomtv@gmail.com. Vordingborg har en glad og stolt borgmester. Han er glad, fordi der er mange aktiviteter, og han er stolt over de mange ting, der sker, både erhvervsmæssigt og turistmæssigt. Hvordan er det at være borgmester i en så aktiv og dynamisk kommune? Jeg synes, det er rigtig dejligt. Vi har en masse engagerede mennesker. Og lige nu står vi jo på noget af Danmarks flotteste middelalder, nemlig Danmarks største middelalderborg med Gåsetårnet som vartegn. Og her er der også nogle engagerede mennesker, nemlig nogle arkeologer, der har fundet ud af, at vi måske skulle formidle lige præcis den side af Danmarks historien. Så vi er i gang med et større projekt til 130 millioner kroner her på borgen. Og det er også et udtryk for kreativitet. Vi forventer, at der kommer et sted mellem 30.000 og 50.000 besøgende til det nye besøgscenter, som åbner i 2013. Og der er mange aktiviteter på den ene og på den anden side? Ja, det er korrekt. Det er jo sådan, at i godt vejr, i dag der er det lidt tåget, men der kan vi faktisk se Farøbroerne, og det er jo gateway til Europa og til den nye Femern Bælt for faste forbindelser til Tyskland. Og det betyder, at vi er ved at give os op til at kunne tage imod nye erhvervsvirksomheder. Vi har erhvervsgrunde ude langs med motorvejen, afkørsel 41, afkørsel 40, som på E45. Og det betyder, at der er gode billige grunde til nye virksomheder, der kan lokalisere sig i Vordingborg Kommune. Hvordan kan man forberede sig til et så gigantisk byggeri som Femern Bælt? Ja, det største del af det er jo rent mentalt, at vi skal være klar over, at det kommer. Folk tror ikke på det, men vi ved, at det er på vej. Og derfor har vi også i vores kommune sat flere forskellige typer af projekter i gang. Blandt andet arbejder vi en del med erhvervsservice. Hvordan kan vi tage imod virksomhederne? Hvordan kan vi hjælpe de virksomheder, som er i vores kommune? Der har vi lavet et taskforce, som skal prøve at gøre det nemmere for virksomhederne at komme igennem den kommunale mølle, som jo indimellem kan være besværlig. Så der arbejder vi meget bevidst på at gøre det nemmere for virksomhederne. Vi har lavet planlægning, der muliggør, at vi kan tage imod nye virksomheder, og virksomheder, som er i Vordingborg Kommune i dag, kan flytte tættere på motorvejen, som jo er og bliver en central nerve i det her. Så vil jeg sige, at vi havde Farøbroerne og Femern på den ene side, og på den anden side har vi jo den nye store jernbaneforbindelse, der bliver opgraderet, således at det tager ca. 45 minutter, når vi når op til 2022, når den nye forbindelse bliver åbnet hen over Køge, ja, så kan vi komme til hovedstaden på 45 minutter. Så vi vil også blive et attraktivt sted at kunne flytte hen. Vi er kommunen med Danmarks længste kystlinje, 385 km, og vi har 17 havne, hvor man kan lægge sin båd til en fornuftig pris. Og hvad med at bosætte sig hernede? Ja, jeg er tilflytter til Vordingborg Kommune for 23 år siden, og det jeg faldt for her, det var, at vi ligger meget naturskønt. Vi har rigtig mange lokalområder, som er ekstremt aktive lokalt og sørger for et godt naboskab, og så husene jo til at betale. Altså noget af det, der var vigtigt for os, da vi flyttede herned, det var, at vi kunne få et fornuftigt hus til en god pris. Og selvom priserne er flyttet i hovedstaden, så er vi jo stadig væsentligt bedre på kvadratmeterprisen, og man kan få, jeg lige vil sige, det dobbelte til det halve hos os. Men husene er billige, og det er dyrt at komme til København, hvis det er, man tager med det offentlige, men det tjener sig vel rimelig hurtigt hjem? Altså prisforskellen på det at bosætte sig her og det at bo i København, den er så stor, så jeg er ikke spurgt i tvivl om, at det giver mening. Og det siger jeg ikke kun, fordi jeg er borgmester, men fordi der er så stor forskel. Og så, men er der... så skal man jo også forvente, at der kommer arbejdspladser. Der er arbejdspladser. Vi kan konstatere, at vi kommer til, inden for vores sektor, kommer vi til at mangle kvalificeret arbejdskraft i løbet af de næste 5-10 år.
Og jeg hører fra vores private erhvervsdrivende, at de også gentagne gange har ledige pladser inden for samtlige typer af jobs. Og senest har vi haft en stor dag på det regionale spillested Stars, hvor vi har inviteret akademikere herned. Og allerede der kan vi se, at der er virksomheder, der har haft glæde af at have en ny akademiker ansat. Det giver det, der er vigtigt for en privat virksomhed, mere værdi, større sort tal på bundlinjen, og jeg ved, at vi kommer til at møde en virksomhed, som har stor glæde af det. Men I må have en god erhvervsånd og et godt erhvervsklima, siden at virksomhederne rykker hertil. Ja, det er der nogen, der påstår, vi ikke har. Men når vi så kommer frem til det, så handler det jo i virkeligheden om, finder du de rigtige lokaler, finder du den rigtige sted, og så er det vi som kommune prøver at hjælpe så godt vi kan, og vi arbejder stringent både på erhvervsklimaet, men også på den offentlige service, fordi det handler om, når man lokaliserer en erhvervsvirksomhed, det er jo et, kan vi finde det rigtige sted at bosætte os? Det andet er, hvad sker der i lokalområdet? Kan vi tilbyde vores medarbejdere nogle ting? Og der kan jeg jo ramse utallige ting op. Jeg kan ramse, vi har et lokal egnsteater, som laver en af Danmarks største gadefestivaler hver andet år. Vi har for vores børn og unge, der har vi det, vi kalder Vilde Vulkaner. Det er en Roskilde-festival for unge mennesker. Og de sidste par år har vi haft 10.000 unge mennesker boende i 3 dage, ligesom var de på Roskilde-festival. Men her der er de bare på festival her. Så vi har en masse aktiviteter, en masse frivillige folk, eller folk, der engagerer sig i det frivillige foreningsarbejde, for at være med til at understøtte det, at det er et godt sted at bo. Det er meget skægt, du nævner de frivillige, fordi det er jo det, mange virksomheder, alle virksomheder, foreninger, organisationer, kommuner, institutioner, de nyder at have, plus at de frivillige nyder at komme ud og lave nogle ting, hvor de gør en gavn. Ja, altså, nu står vi i Vordingborg, der har vi en festuge. Går vi til Stege, som en af vores andre købsteder, ja, der har vi et stort engagement omkring torvedage i tirsdagene om sommeren. Vi har i Præstø har vi et stort engagement både omkring idrætsliv, men også omkring det, vi kalder fransk forår, som sidste år, hvor vi holdt det, der var der mere end 20.000 gæster, der kom til. Vi er vel mere end 100.000, der får besøg til vores festuge, som foregår lige heroppe ved siden af slotsruinen. Og det er jo bare de store højdepunkter. Så er der jo alt det, der sker i dagligdagen, som vi ikke værdsætter måske så meget, men som i virkeligheden er det, der gør det til et godt sted, også når man ikke er på arbejdet. I Vordingborg er der noget, der hedder de 7 sovende. Det er 60 mennesker, der mødes en gang om måneden til morgenkaffe og blødt brød, og så sidder de ellers og udveksler erfaringer og har det rigtig hyggeligt. Dorte, I har et fantastisk netværk. 60 mennesker, der mødes til rundstykker og varm kaffe. Ja, det er rigtigt. Og erhvervsnetværket er med til at gøre hele vores område langt mere attraktivt. Vi har en god infrastruktur her. Vi har fibernet i hele området. Vi har en motorvej tæt på. Vi har en togstation. Vi har skole og sportsklub. Og det, at vi har et erhvervsnetværk, det gør jo, at det hele bliver attraktivt. Både for private, der gerne vil bosætte sig her, men også for erhvervsdrivende. Hvad gør I for at fortælle andre, at I har det rigtig godt her i de 7 sovende? Jamen, vi bruger jo vores netværk. Det er det, vi kan. Det er det, vi er rigtig gode til hernede. Vi fortæller alle dem, vi kender, om de ting, vi gør. Og så håber vi, at de vil fortælle det videre. Er der mange huse og lejligheder til salg hernede, så man har problemer med at kunne bosætte sig? Nej, jeg tror godt, man kan finde et dejligt sted at bo hernede. Der står jo ting ledige rundt omkring, som der gør alle steder. Så jeg tror, man kan finde et rigtig dejligt sted. Der er jo skøn natur hernede. Og hvis man vil passe sit arbejde hernede fra, så har man god mulighed for det. Der er mange, der pendler hernede fra til København og har rigtig gode muligheder for det. Men der er også mange, der arbejder hjemmefra og kan det, fordi man netop har den her infrastruktur. Hvor langt er der til nærmeste offentlige transportmidler? Jamen, der kører jo busser hernede, og der er en togstation lige midt i Lundby, som kører til hovedbanen. Det tager en times tid. Det er det samme, som det tager at komme rundt om København, hvis man bor inde i hovedstadsområdet. Så jeg tror ikke, at folk ser det som en overvældende afstand. Og en time fra Roskilde i bil til København. Men her kan man sidde og læse og slappe af.
i toget og måske lige få en lille lur, så man er frisk, når man kommer hjem. Det kan man, og jeg ved, der er mange, der sidder og ser en film i toget eller laver noget arbejde, ja. Så, Fantastisk elektroniske verden, vi lever i. Det er det. Farve nye verden. Johannes, I er et lille område, hvor det er, at I har et netværk med en masse små virksomheder. Hvad er det for et netværk? Det er SYVs erhvervsforum, hvor vi mødes cirka en gang om måneden til morgenkaffe. Koster 20 kroner. Og vi mødes rundt om hos medlemmerne. Det går på skift. Og vi mødes kl. 7:30 og har mødes kl. 9, så slutter det. Så I kan komme hjem og passe jeres virksomhed? Det er jo det vigtigste. Det er det, vi lever af. De 7 sogne, hvad er det for sogne? Det er sogne koncentreret omkring 4750 området, altså Lundby, og det er sogne deromkring. Ja. Er det sådan et fra de gode gamle dage, at man har lavet et med de gamle sogne her? Ja, men det dækker netop de sogne. Det er både et erhvervsforum, vi har også et blad, der dækker området, og det er sat i gang af Peter Sten, som er en stor drivkraft i det her. Og han etablerede sig også SYVs erhvervsforum, som startede som et traditionelt erhvervsforum med aftenmøder og sådan noget. Det klip med tilslutning, og så laver vi det om til at være helt uformelt, hvor man bare betaler 20 kroner for at komme til møde. Man melder sig bare til, så verden ved, hvor mange der skal købe morgenbrød til. Og så mødes vi og udveksler erfaringer og idéer. Og hvis der er nogen, der kender noget om noget nyt, der sker for eksempel på skatteområdet, så er vi revisorer med, så fortæller de om det, og sådan bruger vi hinandens erfaring. Jeg har indtryk af, at de 60 mennesker, der kommer til sådan et netværksmøde, det er sådan dynamiske forretningsfolk, der vil møde andre, der vil have inspiration fra andre. Jamen det er jo, det er det jo også, og det er også nogen, der bare vil drive deres forretning, som de plejer, altså helt lokalt og med lokale kunder. Men det er vigtigt at mødes og få inspiration og kende de andre erhvervsdrivende i området. Og det er de mest utrolige erhverv, der findes. Vi har en med, som har et lydstudie. Hvem skulle tro, der var et lydstudie her i området? Jamen, det er jo lige meget, hvilken flække i Danmark, så findes der jo dynamiske folk, der kan det ene og det andet og det tredje. Ja, sådan er det. Det er det mest utrolige, og det man kender måske ikke selv, men så er der en anden, der er med i netværket, der kender nogen. Sådan trækker man hver sær nogen med til netværket, så det er meget spændende at være med i det netværk. Og selvom I har en lav økonomi og ikke betaler kontingent eller noget, så alligevel udgiver I et blad? Nej, det er ikke os. Det er Peter Sten, der er redaktør for bladet. Men vi bruger det selvfølgelig aktivt i vores markedsføring, fordi det er lokale kunder, vi satser på. Og der støtter vi selvfølgelig op om bladet. Det er utrolig vigtigt informationskilde i området, så det bakker vi alle sammen op om. Hvad er det for branche, der er med i det her netværk? Er det alt fra en damefrisør til en maskinfabrikant? Ja, det er det faktisk også. Som jeg sagde, lydstudiet, jeg har sat et autoværksted. Der er en, der har importeret gaveartikler fra Østen. Der er en, der har en stemmeterapeut, der er med. Der er en, der har en noget historiefortællingsvirksomhed. Altså, you name it, vi er der. Det er næsten det hele. Men det er vel også en fordel, fordi når man sidder i netværk, og måske man er IT-mand og ikke forstand på biler, så ringer man ned til Johannes og så siger, kan du lige lave min bil? Og du tør garanteret ikke lave noget, nogle overregninger eller noget forkert ved bilen. Det er da klart. Det er jo både en styrke at have et netværk, det er også, og det stiller nogle krav, fordi hele ens grundlag, det smuldrer, hvis man laver noget skidt, så rygtes det lynhurtigt i netværket. Så det forpligter. Ja, sådan er det. Hvad gør I for at få nye medlemmer? Jamen, vi er jo alle sammen, vi holder øjne og ører åbne og følger med i, hvad der sker lokalt. Og når der kommer nogle nye, så inviterer vi med til morgenmødet. De er jo selvfølgelig ikke på et meetingslisten, men det sørger vi for, at de kommer, og så er de velkommen til at komme med, hvis de har tid. Så sådan fungerer det. Daniel, du er IT-mand. Bruger du Johannes? Ja, det gør jeg da. Selvfølgelig gør jeg det. Er du tilfreds med det? Absolut. Ja, ja. Hvor kan det være, at du er med i et netværk? Jamen, det er jo fordi, at jeg startede jo oprindeligt min virksomhed dengang, at jeg boede inde i København. Og så flyttede vi herned for nogle år siden. Og så er det jo vigtigt, at komme ind med et netværk, så man kan få nogle kontaktpersoner og få nogle nye kunder, når man flytter et nyt sted hen. Og det er en af de væsentligste grunde til, at jeg
bruger sådan et netværk her. Men det må også være en fordel, fordi man kommer lynhurtigt i kontakt med en masse mennesker og hører, hvad sker der rundt omkring i foreningslivet, virksomheder osv. Ja, men det er rigtigt. Der er jo mange forskellige mennesker med i sådan et netværk her. Men man kan sige, at din virksomhed, den kunne være i Thailand, hvor der er dejlig sol, eller i København, og så kan du stadigvæk, eller her i det her område, så kan du sidde og servicere virksomheder i Jylland, på Fyn, over hele landet. Det er fuldstændig rigtigt. Og hernede, der har vi jo den fordel, at vi har fibernet, så vi har lynhurtige internetforbindelser, og det gør netop, at jeg kan sidde her og have kunder i København, og det har jeg. Jeg kan fint servicere mine kunder, som jeg har både her og i København, uden at skulle ud og køre alt for meget, eller køre frem og tilbage i myldretidstrafikken. Ja, det er ikke sjovt fra at skal hænge på landevejen i 2 timer for at komme på arbejde. Nej, det er det ikke. Det, du får ud af de her netværksmøder, hvad er det? Jamen, det er jo, at jeg lærer de andre erhvervsdrivende her i området at kende, og de lærer mig at kende. Og så ved jeg, at hvis der er noget med min bil, ja, så skal jeg ringe til Johannes. Hvis der er noget med mit fyr, så skal jeg ringe til Christian. Og de ved omvendt, at hvis de har problemer med deres computer, så kan de henvende sig til mig. Hvor aktiv er du i netværket? Er det sådan, du kommer hver eneste måned? Nej, det er det ikke. Det er stort set, men kunderne, de har jo første prioritet, så nogle gange så... Så hvis du har siddet og arbejdet til kl. 5 om morgenen med et eller andet problem, så er det ikke ligefrem morgenkaffen, der kalder i netværket? Nej, ja, det kan jo være, at der er nogen, der... Det sker jo om morgenen, at der er nogle kunder, der ringer med et problem, og så er jeg lige nødt til at få det løst først, ikke? Daniel, hjælp! Ja, det sker også i IT-branchen. Christian, hvor stort et område dækker det her netværk? Jamen, det dækker jo i de her 7 sogne, som tager sådan fra Lundby og så, altså den nordlige del af Vordingborg Kommune, kan man sige. Så det er det område, ja. Hvor længe har du været med? Jamen, jeg har været med i et lille års tid. Jeg var heldig at købe en virksomhed, en VVS-virksomhed, en eksisterende virksomhed i Lundby, blandt andet fordi jeg selv bor her, og derigennem er jeg kommet ind i det her netværk. Hvad glæde har du af det? Jamen, den glæde, jeg har i netværket, det er selvfølgelig, at man møder en masse nye mennesker, og også selvfølgelig, altså det, der var vigtigt for mig ved at komme ind i det netværk her, det var egentlig, at jeg gerne ville beholde de gamle kunder, som var i den virksomhed, som jeg købte, men også få nogle nye kunder. Og jeg har også kommet med nye, inden for mine håndværksomkreds her, taget nye kunder med ind til, eller nye deltagere med ind til det her erhvervsforum her, og også så man har en god sparring inden for håndværksfaget i hvert fald. Ja. Skal du ikke være meget inde i, hvad der sker, og hvad der stod i avisen i går? For når du møder 59 mennesker, der spørger, hvad er det for noget med det der solvarme og gas, og hvad er det for noget med alt det der? Jo, men det skal man selvfølgelig som installatør. I forvejen? I forvejen, ja. Fordi det skal man jo også være over for private kunder. Men det er jo klart, man skal jo også være der over for, når man kommer til sådan nogle møder der, fordi det er jo der, man sådan kan sælge sig selv på den tekniske viden, og måske ikke lige så meget på prisen. Så der skal man være klar, det skal man bestemt. Ja. Og det er jo ligesom Daniel, han har inden for IT, hvis der kommer noget nyt, der skal han jo også være klar til at kunne svare på det her. Men prisen, hvor meget spiller den i et netværk? Fordi I kan jo ikke tillade sådan at være alt for grådige. Nej, men det allerede vigtigste, i hvert fald inden for mit fag, det er jo egentlig tilliden over for kunder og også over for de andre erhvervsdrivende. Man skal have tillid til hinanden, og prisen skal være rigtig, men de fleste har også forståelsen for, at vi skal have vores forretninger til at køre ordentligt rundt. Så jeg synes egentlig ikke, der bliver ikke snakket så meget om prisen end rigtigt, for det ved man allerede fra starten, at prisen skal være rigtigt. Så det ser ikke som noget problem overhovedet. Men så er der vel også, at mange af de virksomheder, der er der, det er jo, det skal bare køre, og det er simpelthen noget med at køre ud med det samme og få tingene ordnet, ikke? Altså ligesom med IT-virksomheden. Man kan ikke leve uden, at man kan komme på nettet.
Jamen absolut, altså den service, man har, specielt nu lige de her kolde måneder her, der er det jo meget sådan, min telefon, den er jo åben hele døgnet jo, stort set jo, fordi at... 36 timer i døgnet? Ja, altså hvis fyrene de går ud, og det er frostvær, jamen så er der jo frostskade og alt muligt andet, og folk de skal jo ikke sidde og fryse, så det kører vi på, det gør vi. Men generelt, så skal folk, de skal jo heller ikke vente for længe, selvom det er deres vandhæn, der er utæt og sådan ting, og der skal man jo prøve at yde den bedste service, man overhovedet kan, og... Det gør man jo nok også endnu mere, når det er nogen, man kender fra lokalområdet. Dem vil man gerne servicere, det er dem, der kommer igen. Ja. Hvad er det for mennesker, du har haft med til netværksmøder? Er det andre virksomheder? Jamen, det er andre virksomheder. Malere og tømmer og forskellige inden for faggruppen, kan man sige. Også, og dem, som jeg har relationer til. Og det er jo simpelthen for, at man kan bruge hinanden. Altså, når en maler er ude hos en kunde et eller andet sted, og de spørger efter en VVS-mand, jamen, så kan han jo så anbefale mig, ikke? Eller, hvis jeg skal bruge en god mekaniker, så kan jeg anbefale Johannes og forskellige ting. Ikke? Også, så det er egentlig den måde, man bruger netværket på. Det er jo egentlig mund-til-mund-metoden at anbefale hinanden, fordi man ved, at de står inde for noget godt alle sammen. Ikke? Men det er ikke sådan, at i jeres netværk hernede, at der er der én VVS-mand, én. Der kan godt være måske 5 VVS-mænd. Jamen det kan der faktisk godt, ja. Man ser faktisk mange af de mange fag, at det er de andre fag, der er flere malere og tømmer og elektrikere og forskellige ting. Ikke? Også, og det er jo også sådan, at der er også flere, som reparerer biler, ikke også? Og jeg får lavet noget hos Johannes, og jeg får også lavet noget hos den anden mekaniker. Og sådan er det, man må jo give sådan lidt, hvis de bruger en, jamen, så må man jo også bruge dem jo. Sådan bliver man nødt til at se det. Men man kan vel også sige, at mange små virksomheder, hvis de får en stor opgave, der er meget rart at så vide, jamen jeg er i netværk sammen med den maler, den maler, den maler. Og så kan man tage en stor opgave, i stedet for at man må lade den gå til udenbys. Ja, det kunne sagtens være en model, at man kunne gøre det sådan. Hvis man var heldig at vinde, og dygtig nok til at vinde en meget stor opgave, så kunne man jo godt sige, at I tager den del af entreprisen, og jeg tager så den anden. Det er ikke så tit, det sker. I hvert fald ikke inden for mit fag, men jeg kunne godt forestille mig inden for maler og sådan nogle ting, at det kunne forekomme, ja. Er det sådan i jeres netværk, sådan at I sidder og får nogle gode råd til, hvis det er, eller hvis du har et eller andet problem derhjemme, at du så kan sige, nu skal I bare høre, jeg har denne her lille udfordring, hvordan løser det? Ja. Jamen, vi havde det blandt andet på sidste morgenmøde, det her med annoncering og hvordan bliver man set og sådan ting. Og der er blandt andet nogle af kvinderne i gruppen der, som de kører sgu lidt hårdere på. Så de siger, jamen, så må du gøre noget, så må du skrive sådan, og så må du annoncere sådan. Og ja. Og det kan man godt sådan tage lidt til sig og sige, men i stedet for... Og nogle gange handler det jo om overskud og få det gjort, fordi man er for travlt, ikke? Men... jeg synes, de er gode til sådan at prikke til en og sige, nu skal du gøre sådan og sådan og sådan. Så det kan man godt bruge det til, uden at de egentlig ved noget om VVS overhovedet, men de ved jo noget om markedsføring. Og det synes jeg, det er fint. Det er rigtigt. Og I simpelthen siger, send nogle mail ud, og du siger, jamen, hvornår skal jeg gøre det? Ja, men det er rigtigt. Det er jo, altså vi har jo alle sammen en travl hverdag, så nogle gange så er det sådan at få gjort nogle ting ud over bare end at drive sin virksomhed. Og der blandt andet de her netværksmøder, det er jo bare, når datoen er sat, så er det jo at møde op. Og så får man det jo gjort, ikke? Og det er også nogle gange sådan, at man kan drive sin virksomhed og sige, få sat de her dage, den dag, der skal du gøre det. Og det tror jeg, vi alle sammen kan være bedre til. Har du skrevet i din kalender, næste søndag skal jeg være sammen med min dejlige kone? Det har jeg ikke skrevet, for det ved jeg skal. Vordingborg Kommune, de har fået en erhvervschef, som er rigtig flittig. Han farer rundt til alle virksomhederne og spørger, er der noget, jeg kan gøre for jer, så står jeg til tjeneste. Asger? Du er erhvervschef her i Vordingborg og har været det tidligere i andre kommuner og har en masse ballast med. Hvad har du fundet på med, efter du kom herned? Jamen, der er rigtig mange ting, som jeg skal lave hernede. Kommunen og erhvervsrådet har udfærdiget nogle handlingsplaner, som det er min opgave at gennemføre. En af opgaverne det er blandt andet at prøve at få Klintholm Havn til at blive servicehavn for det, der hedder Kriegers Flak. Kriegers Flak, det er en vindmøllepark, som ligger cirka 20 km ude i vandet fra Møns Klint. Og den tætteste havn derved, det er Klintholm Havn, som vi håber på kan blive servicehavn for Kriegers Flak. Lige for at sætte det i perspektiv, Kriegers Flak kommer til at producerer ca. 6% af den samlede el for energi i Danmark, når den engang står færdig. Og det regner man med, at den gør i år 2018 eller 2019.
Det er bare en af de ting, du beskæftiger dig med. Jeg har indtryk af, at der er en rigtig god erhvervsånd hernede i kommunen. Det synes jeg også. Jeg har været ude og besøge rigtig mange virksomheder, og jeg prøver at tage pulsen på, hvordan erhvervsklimaet er her. Det er meget bedre end rygtet. Det er meget positive tilbagemeldinger, man får fra erhvervslivet, og der er også mange hernede, som begynder at have overstået krisen, som begynder at ekspandere og få ansat flere og flere medarbejdere. Blandt andet så er der et væksthus, som spreder sig mere og mere rundt omkring i området her i Region Sjælland. Altså væksthuset, det skal jo egentlig servicere hele Sjælland. Væksthus Sjælland, som det hedder, det er faktisk min nabo. De tager sig af de mere avancerede virksomheder, mens jeg tager mig af de lokale virksomheder her i Vordingborg, som er ganske almindelige virksomheder. Hvordan kan en virksomhed, en lille virksomhed, få glæde af dig? Jeg er ude at besøge rigtig mange virksomheder og rådgiver dem om. Det kan både være om, hvis de skal lede efter en ny ejer, eller markedsføring, eller det kan være, hvis de skal have nye lokaler, at jeg kan finde det til dem. Det kan være mig, der er døråbneren ind til kommunen, osv. osv. Men først og fremmest er jo til for både det nuværende erhvervsliv, men også for det fremtidige. Jeg sørger for at have up-to-date de erhvervslokaler, som er ledige i. Der er omkring 45 erhvervslokaler her i kommunen, fra alt muligt, fra gamle lader til topmoderne produktionsvirksomheder. Det må betyde meget for en kommune, når der skal bygges en Femern Bælt. For så er der mange virksomheder, der vil komme og etablere sig i den periode, hvor byggeriet står på. Lige præcis. Det er ikke kun det eneste, der skal gøres plads til. Og det er også noget af det, som jeg går og prøver at samle virksomhederne til. Vi har en Storstrømsbro, som skal bygges. Og så har vi Femern Bælt også, som også vil tiltrække mange virksomheder efterhånden. Og så er der nogle andre store anlægsarbejder på vejen her ned til inden for jernbanevæsenet og alle mulige andre steder. Der er et par store sygehus, der skal bygges i nærheden, og der er et fængsel lige syd for kommunegrænsen. Så det er både med noget med vand og med landbrug, og det er jo spændende vidt. Det gør det jo, det gør det jo. Og det er meget spændende. Det er jo, det er jo derfor, at jeg blev ansat, og det er det, jeg skal tage mig af. At både at sørge for, at de nuværende virksomheder trives godt, men også at sørge for, at nye virksomheder de får en god velkomst og kommer godt i sving hernede. Hvordan klarer virksomhederne så? Det er jo ude på landet, kan man godt sige, udkants Danmark. Vi har rigtig mange mellemstore virksomheder, sådan med mellem 25 ansatte. Og faktisk er det mit indtryk, at det går meget bedre, end det bare gjorde for et år siden, at der er kommet i gang i julene. Det er faktisk mange, som ikke kan få skaffe nok arbejdskraft til dem for øjeblikket, som spørger mig efter, hvor man finder dem. Og de fleste, de kører med sort tal nu, hvad de ikke gjorde bare for et par år siden. Men når man ikke kan få arbejdskraft, er det så, fordi folk ikke vil flytte sig fra byområdet? Jeg tror egentlig, at folk ikke er klar over, at vi faktisk der er mulighed for at få arbejde her i Vordingborg Kommune. Jeg tror det er øjeblik, hvor blandt andet nu fortæller jeg dig det. Det kan være, at der er nogen, der ser det her, at der er måske nogen, som godt vil vide, hvor man kan få noget arbejde. Så det har noget at gøre med uvidenhed.